velkommen til den her video. Den person, jeg lavede min allerførste video med, har jeg med igen? Nej. Det var det, så. men Jeg gemmer mig. Hej. jeg går i 6. klasse, jeg er 12 år, mit navn er Kian. Jeg siger ikke, hvilken skole jeg er på. Altså, skal vi lave en reklame for dem? Det vil på en måde være lidt det samme om, at jeg siger, at jeg bor her i nærheden. Men nu hvor vi er så onde, skal vi så ikke bare sige det? Fint. Godt, nu er det her en reklame for Bakkegårdsskolen. Er ikke rigtigt? Teknisk set gider hun ikke at blive så meget filmet, men Nej, jeg er ligeglad. det bliver hun nødt til. Jeg er ligeglad. Så det her det kommer til at være en god video, håber jeg. Så vi skal lave alt muligt shit, for vi skal være her i 24 timer! Min allerførste 24 timer video. Men vi skal jo egentlig også vide, hvor vi skal sove. Færdig. Bakkegårdsskolen. Bakkegårdsskolen. Du har glemt at skrive reklame over. Vent lige. Jeg er lidt ligeglad. Så reklame for Bakkegårdsskolen. Du har glemt at skrive for. Jeg er lige. I don't care. Men det er reklame for Bakkegårdsskolen. På den her skole har vi lavet et afsnit på Ramachan, der hedder Magiske Klub. Den magiske klub. Den Magiske Klub. Den blev filmet i vores kælder. Ja, den blev filmet i vores kælder. Og så har vi også lavet en mælkereklame. Har vi det? Nå? Det har 4. klassen. Nå jo. Ja. Ellers var det 3. Prøv lige at vende dit hoved eller mig. Fin. Åh, shit. Jo. Men jeg synes, det første, vi skal finde ud af, det er, hvor vi... Hvor synes I, vi skal sove? Her? Der? Hvor vores... Det her, det er mit bord. Må jeg godt sove her? Tror jeg. Så tror jeg bare, jeg sover der. Jamen, det der, det er din plads, altså. Det er der, du sover, for der er din stol ikke sat op. Kan jeg ligge her? Ja. Og vi har jo madrasser. Vi har jo madrasser og dyner. Ja, klart. Du ligger på et kort, din idiot. Fuck, jeg er glad for, at vi har madrasser og dyner. Det var bare jeg tror ikke, jeg kommer til at sove så godt. Vi ligger på et bord med en tynd madras. Fuck, tror du selv? Ja. Ses. Men tog du soveposer med, eller tog du dyner med? Jeg tog dyner med. Du bad mig om at tage dyner med. Okay, godt. For jeg gider ikke at sove i sovepose igen. Jeg har ikke engang været på en lejr, hvor jeg skulle sove på sovepose. Hallo, hvis det var, at vi sov med sovepose her, ikke? Prøv at filme mig. Så, hvis vi her, ikke? Så ville vi skulle bare gøre sådan her, uden vi kunne gøre noget som helst. Det kunne vi nok ikke alligevel, men... Se, hvis I gerne vil se mig lave 24 timer i en halv. Skal jeg så have hende med, eller skal jeg finde en anden en? Hvad vil du? Vil du gerne være 24 timer i en halv? Det kommer til at være nøjeren. Ja. Siger du ja til det? Må jeg godt tage en lampe med? Ja. Jeg er mørkere. Men der tror jeg faktisk, det kommer til at være sjovere, end det er her. Altså, for der kan vi jo spille bold og alt muligt. Vi kan sgu spille bold her. Hvad fucking bold? Nej, bold! Men prøv at se. Vi kan enten spille fodbold. Vi kan enten spille fodbold, eller også derovre. Herover. Der kan vi også spille basketball med en meget flad bold. Vi har ikke noget mål. Så skal vi skyde over de der lamper. Kian! Fuck dig! For jeg filmer, og så bliver jeg skudt ned. Min stol! Min stol! Er din? Fuck dig! Og min? Og min? Det er min! Fjern din fucking... Nå, jeg synes, det første, vi skal lave, det er tegning. Vi har fundet ud af, hvor vi skal sove, så nu vil vi bare tegne konkurrence. Så lad os komme. Jeg klager ind på Bakkegårdsskolen. Nu er vi videre med videoen. Ja, jeg har lige startet. Jeg er fucking glad. Una! Hun er i gang med at viske det her ud. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om du var den første, eller om jeg lavede den der Fortnite-video først. Altså, med nogen, så var det jo nok Squid Game, så var det jo mig og FS og klar. Ja, med nogen, der... Mig og FS. Ja.
Vi tænkte det samme. Ja. Hvad skal vi tegne? Kan du hjælpe mig? Vi finder lige på, hvad det er. dig. Godt, vi skal lave en mand. Eller person. Jeg ved ikke, hvordan man skriver person. Jeg er næsten ordblind. P-E-R. Du skriver det. Okay, I kan se person. Så, nu har jeg sagt det. Jeg starter. Okay, er I klar? Det gjorde jeg ikke særlig godt. 3, 2, 1. Jeg vil dø. Hvad skal lidt der med hendes hoved? Det er diskriminerende, det der. Ej, jeg kan ikke finde ud af at tegne It's not beautiful. Jeg kan ikke finde ud af at tegne øjne. Ikke tænk over det. Nej. Jeg laver lukkede øjne. Jeg kan ikke finde ud af at tegne øjne. Det kan jeg heller ikke. Jeg overvejer at lave nuttede øjne. Jeg har ikke givet dig en idé, har jeg? Hvorfor så lille? Du sagde, det skulle være stort. Nej. Beklager, hvis det ikke ligner en person. Vent lige, jeg pauser lige, for det tager lidt lang tid. Godt, vi glemte alt om, at vi skulle vise jer tegninger. Vi var faktisk i gang med at lave en anden video. Men jo, her kommer tegningerne. Det er min. Det er min. Hendes. Kan du lige gå lidt tæt på? Nej, jeg zoomer ind. Ja, jeg har tegnet et æble i hendes hånd. Jeg ved ikke, om man kan se. Æble. Okay, Kian, slap af. Og så har jeg lavet endelig en her. Men der er ham. Vælg. Der er ham, jeg har tegnet. Han har en person på sin trøje. Han har en person på hans trøje. Han har en person på hans trøje. Og han har en person på hans trøje. Hvem er det? Så skriv, hvem vinderne er i kommentaren. Skriv ned, hvem vinderne er lige hernede i kommentaren. Okay, Kian, hold nu. Okay. Nu skal du ikke Men du sagde, du skulle sige noget. Jamen, du skal ikke skræmme væk. Nej, men hun sagde, hun skulle sige noget til jer. Så nu står sådan, hun kan sige det. Kian, han er lidt idiot. Og hvad lige jeg er han? Kian er lidt idiot. Hvad er det? Ja. Det er bare hele dit liv. Men vi har brugt så meget tid. Før var klokken 14. Vi har brugt sådan en time eller sådan noget. Nej, ikke en time. Klokken, den er 18. 18? Nå, jeg har ikke. Min ur er lidt tør for strøm, beklager. Men klokken den er 18 nu, og vi har seriøst brugt 2 timer på at filme noget. Og hvornår har du tænkt dig at gå i seng egentlig? 9? Klokken 9:30. 9:30. Okay. Så vi ved overhovedet ikke, vi kan spille indendørs fodbold. Jamen, det er jo ikke særlig god til. Nej, det er ikke så lang tid. Bare lige en halv time. Nej, vi spiller mur. Det vil du gerne. Kian er idiot. Godt. Sådan I ikke ser, at vi faker det, så spiller vi mur. Du er misset. Du er misset. Ej, min telefon! Lad os lige på folk. Jeg vil lige ved at ramme min telefon. Bare rolig, han skal nok lade være at ramme jer. Hvis han så skal vælge med at være mongol. Billy Jean. Det er ikke mor, det der. Kian! Jeg ved ikke, om vi står nu, men jeg ramte den om. Nå, vi kommer til at spille lidt mere fodbold så. Hej. Bolden. Bolden ramte lige telefonen. Kian svarede mig til det. Nej, jeg klarer ikke. Jeg sagde, hvis jeg ramte, ville jeg få 10 kroner. Nej, jeg klarer ikke. Ja, det var det, du sagde. Bolden ramte telefonen. Nå. Ja, det er jo sagde, jeg får 10 kroner, så gjorde det. Ja. Vi spiller videre.
Hvad så der? Kloven er her. Altså, Kian, du skal sætte dig ned. Okay, så gør jeg det. Godt, nu har jeg sat dig ned. Kan du ikke lige tage din telefon op i skabet? Nej, jeg gider ikke. Altså, har du måske fået lov til at se TikTok i timen? Altså, for at være helt ærlig, så behøver jeg jo ligesom ikke at spørge mine forældre hvad. Altså, jeg kan jo bare gøre det. Altså, har du fået lov? Altså, vil du også bare hoppe ud over en bro, hvis du gad, eller et eller andet dumt noget? Altså, jeg er jo ikke dum, vel? Jeg kan sgu da godt finde ud af simpel matematik. Tror du, jeg er dum, eller hvad? Altså, vil du gøre det? Altså, ja, hvis du er bungee jump. Altså, kan du ikke bare blande dig udenom? Jeg er jo mindst 10 gange lige så rig som dig. Ikke 10 stille, ellers får I eftersidning. Altså, hvis I skal være så sure på mig, så går jeg altså. Jeg siger til mine forældre, når de kommer hjem fra Canada. Godt, klokken er blevet 14. Vi har faktisk først lige vågnet, for vi gik i seng fucking sent. Ja, og vi lavede sådan et teater for jer, men det tog sådan 3 minutter at skrive, og sådan 2 timer at filme. Ja. Og resten af tiden, så havde vi egentlig bare spist slik eller mad eller... Ja, der så vi jo så film. Vi så Deadpool. Okay. Og så sad vi bare og sov så lang tid. Ja, vi sad sådan... Men klokken, den er kun 13:59. Vi skal ikke lige gå ud nu. Okay. Vi er klar til, når den går ud. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Ja! Vi er klar til. Vi har for officielt været... lidt. Der er 10 sekunder. Vi har officielt været inden for Spejderskolen i 24 timer. Og i går, der var det helt soldag. Ja, nu er det bare regnvejr. Ja. Men jeg håber, I nåede videoen. Please lige gå ned og like og subscribe. Og så ses. Hej!